Medicin har altid bivirkninger. Men hvordan kan det så være, at der er nogle læger, som der ikke anerkender bivirkninger? For eksempel, så kender jeg fra en hjertepatient, anonym person, at ved at vi har stillet spørgsmål til, om hvad lægen siger angående, at digoxin giver hjerterytmeforstyrrelse som almindelig bivirkning. Det er ikke noget, som de anerkender, at der er som bivirkning. De siger bare, at jamen det virker for. Men de anerkender ikke bivirkningen, selvom det står ind på min.medicin.dk, som er lægernes eget opslagsværk. Og det er ikke kun en kardiolog, altså en hjertelæge, der har sagt det her. Det er også en kardiologisk sygeplejerske. Så hvad er det, de skjuler? Bliver de hjernevasket på uddannelsen? Medicinstudiet? Siden de ikke anerkender bivirkninger, fordi det der logik for buhunds, at der er bivirkninger med medicin, altså det der er en kendsgerning. Eller bare fordi, at deres behandling normalt går ud på medicin og symptombehandling, at der ikke tages bivirkninger alvorligt, og de ikke anerkendes. Det er egentlig respektløst over for patienten, synes jeg, at man ikke får kigget mere på det. Den bekymring, som patienten kommer med, ikke? Altså, hvad er din tanke omkring det her? Kommenter gerne nedenfor. Og du kan læse mere ind på min hjemmeside, ninasjensuniversitet.dk, og følge med i min lægefaglige research ind på hjemmesiden og ind på Facebook. Abonner gerne på kanalen for at se mine daglige videoer, og vi ses i den næste video.